vil jeg i dag vil jeg bestige et bjerg, eller overleve ude i naturen. Vildmarksmand. Ja, det skal så nok blive sjovt. Håber I vil nyde filmen. Imens jeg går derhen, skal jeg nok lige sætte noget pausemusik på. Det kommer nok til at gå lidt tid, men ja. Så nyd filmen. Jeg kommer igen. Hej YouTube. Jeg beklager, at det lægger. Nu ser jeg godt nok hej, men ja. Jeg vil altså blive ved med at beklage, fordi det lægger, fordi jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Det eneste, jeg kan gøre, er at prøve at kigge og blive ved med at gøre, hvad jeg nu gør. Som jeg tit gør. Så ja. Hej hej. Så er jeg tilbage i YouTube. Jeg vil prøve at bygge et hus her, hvis det var muligt. Og så, inden det bliver mørkt, vil jeg lige ud og sørge for noget mad og noget træ. Så. Og jeg må ikke sove eller noget som helst, så det skal nok blive morsomt. Nej, så. Ja, jeg går nok ud lige om lidt. Jeg skal lige have lavet huset færdigt. Der mistede jeg lige den første hakke. Det var ikke så godt allerede. Men jeg kan nok lave nogle flere. Så jeg må lige sætte nogle fakler, inden jeg skrider. Og man må ikke sådan bande på YouTube jo. Så ja. Jeg sætter lige en fakkel, at det er her jeg bor. Så kan jeg selv huske det, når jeg kommer. Godt. Der er jo ikke så meget skov i her. Jo, faktisk lige oven på den anden side var der rigtig meget. Jeg er bare lige lidt skæv på det. Ja, så er der gang i Skype. Jeg regner med, at næste video det bliver, hvor jeg vil sidde sammen med mine kammerater, og så skal vi game lidt Minecraft og fortælle om det, hvis man ikke er særlig kendt med Minecraft. Nybegynder, som jeg var for 3 måneder siden. Det er meget lang tid siden. Så ja, jeg har ikke lidt træ. Så. Men altså, skriv endelig en kommentar, og hvis I vil se mere af den her slags videoer, hvor jeg vil gøre nogle forskellige mål, så må jeg godt lige skrive ja, nye mål, eller et eller andet. Så ja, jeg kommer lige om lidt. Så er jeg tilbage.
skulle lige have ordnet min mic. Nu ligger der et stykke træ der. Så, det må vist være nok. 25, det er nok. Så nu skal jeg lige have... jeg behøver ikke. Det må jeg finde næste dag. Der er en grotte lige der. Det kan godt være, at jeg skulle lade være med at gå ind den lige nu. Jeg ved ikke lige, hvor lang tid der er tilbage. Så, men... Jeg tror snart, jeg afslutter den her. Så det bliver part 1, og så kommer der så... Jeg tror, det bliver op til part 5, eller sådan noget. Ja. Godt være, det lyder meget godt. Eller 3. Det går an på. Hvis de er 5 minutter, så bliver det nok 3 stykker. Ikke mere. Så, ja. Så skal jeg lave et crafting table. Der. Det var så lige præcis nok. Sådan. Det var rimelig godt ramt. Så tager jeg lige den der. Og der. Nå. Det var bare lyset fra mit headset, der begyndte at blinke helt fat svagt. Den der. Jeg beklager, det lækker. Stadig. Altså, jeg kan virkelig ikke... Jeg har prøvet at være inde og sætte grafikken ned, og ja, det bliver ved. Så, det beklager. Håber, I kan leve med det. Fordi ellers så kan I jo bare lade være med at se mine videoer. For det sådan her bliver det nok rimelig lang tid. Ja. Men jeg skal lige have lavet en dør. Det vil hjælpe lidt på det. Og helt forkert. Og lige ved at glemme, hvordan man lavede en dør. Som er altså rimelig handy. Nå. Men det er part 1. Håber I nyder den. Eller har nyt den. Vi ses YouTube. Hej.